Hej Jens. Hej bror. Hej, godt at se dig. Ja, godt at se dig. Velkommen til byen. Ja, tak skal du have. So here we are, Nykøbing Sjælland. This is where my brother Jens and I are brought up. I lived here for 20 years of my life. I'm born and bred here in this town. And just behind me is where we are, where we've lived all our lives. It's the shoe shop and the men's shop. My parents had both of them, and we have our childhood house or flat or apartment is just on top of this one. So this is where we're born and brought up, for me for the first 20 years of my life, and for Jens, he has stayed here forever since 50 years or more. Jeg har ikke været ude uden for byskiltet endnu. Så, men sådan er det. Sådan det er. Byen har jo godt nok forandret sig siden du rejste. Ja, den har forandret sig meget. Nej, vores familie har jo drevet forretning her på hovedgaden. Starten lige her, den bygning lige bag os i 1896. Og så ellers kørte vi i 5 generationer til 2011, hvor jeg sluttede. Og hvor vi solgte forretning, og så er det nu Lone Gullager, som kører forretningen derovre videre i skoforretningen. Det, der er rigtig morsomt, det er jo sådan set, at jeg havde at arbejde i den her forretning. Om sommeren, når vi skulle fylde stativerne op med espadriller og alt muligt andet. Og Jens, han elskede at arbejde i forretning, så vi var sådan ligesom meget, meget langt fra hinanden i det her. Vi var nat og dag, det var vi. Men jeg skulle tjene nogle penge, så der var ikke nogen vej udenom. Så det blev til sommerarbejde nede i skuttersforretningen. Men Jens, han nød det her. Jeg synes, det var meget forfærdeligt. Ja. Men sådan er det. Vores forældre blev ikke særlig gamle. Vores mor døde i 1981 og blev bare 48 år gammel, og vores far blev 60 år gammel og døde i 1994. Så de blev ikke så gamle, men så håber jeg, at Jens og jeg, vi bliver rigtig gamle og kan sidde her og hygge os lidt i byen en gang imellem. Så. Jeg har det sådan. Det er min mest irriterende bror. Jeg har aldrig nogensinde slået ham i noget med en bold. Det tætteste, jeg har været på, det var, da du var 9, og jeg var 7. Og det var ikke badminton. Det var bordtennis. Det var bordtennis. Vi havde et bord op på et af værelserne, og det gik for fuld tryk. Og vores forældre stod over i døren og kiggede. Og jeg kan godt sige, at tårerne de sad hernede, fordi du pressede lige de sidste 3 bolde, hvor jeg så tabte. Det er det tætteste, jeg har været på at banke dig. Men okay, jeg er meget tålmodig. Ja. Du bliver vel 90, og så er jeg 88, ikke? Så er du vel så stivben, at jeg kan få dig i et eller andet. Chancen er stor. Ja. Men nu har jeg så lige fået en ny hofte, så nu regner jeg med, at jeg klarer den yderligere 30 år uden problemer. Nu vil det tiden vise.